Is that the locomotion? Go ride them. I love horses. Jeg har også alkoholfri ting derovre. Hvor langt er der virkelig op? Jeg bare tænke på, at alle skal have. Så et halvt glas eller noget. Første mølle. Ikke ved jeg. Det er ligesom, om der ikke er så meget plads her. Skriv mit navn, John. Hvorfor mit navn? Avant même que le veilleur de nuit n'annonce les 9 heures, plus de lumière dans les maisons. Aftengrøden røg i staden. Godtfolk gik fra aftensmaden fredelige i hi. Vi vil gerne bede jer lægge mærke til de rigtig flotte udsmykninger, som vi har brugt lang tid på i dagens løb. Jeg er slet ikke til sådan noget der. Jeg kan godt lide, når det er bare simpelt og nemt for mig. We have like 8 wines. Jeg føler tonerne. Innanzio soccollare, intet cape compagnie, ma